herre, som altså godt ved, hvordan man behandler en bordtennisbold. Milan Orlovski og Jindrik Panski skal byde på et bordtennisshow. Husk måske tidligere, da franskmændene Secretin og Poucard rejste jorden rundt med deres show. Og nu er det altså de her to herrer, som turnerer jorden rundt, og dem kender du ganske glimrende. Ja, det gør jeg. Jeg har spillet mod begge to. Det er noget, jeg da, selvom der er lidt aldersforskel. Og så grinede de som en flække træsko. Og så vandt vi selvfølgelig. Så fik han i hvert fald lært det. VM-finalen i herredoublet, og det har Milan Orlovski altså også, de ved godt, hvad det drejer sig om. Lad os nyde deres show lidt. Det er sådan en træningsøvelse, som vi kalder sommerfugl populært. Fordi den, hvis man ser, så kan man se, at Orlovski nede i den her ende, han spiller parallel, og den anden, han spiller diagonal på alle boldene. Og det kan de så gøre, så de falder bevidstløse om. Ja. Orlovski, som altså ikke er denne herre, men manden her, har faktisk selv været med i turneringen her. Dengang den hed Pontus Cup. Det var den tredje udgave tilbage i 82, hvor han blev delt 5/6. Dengang spillede han altså to puljer med, med fire i hver. Han blev treer i sin pulje. Orlovski. Tilskuere, som finder den slags bordtennis for sjovere at se på, fordi der er længere bolddueller. Det illustrerer, hvor stor forskel der er på, når man ved, hvor bolden kommer hen. Fordi i opvisningskampen her, showkampen, så har man så aftalt, hvad der skal ske. Afslag Banski. Måske huske England, Desmond Doctors, som også var med ved Pontus Cup i rigtig mange år. Han stod tit og blokerede inde ved bordet, men ellers så kunne han faktisk også de her hopsmash. Det var han jo meget kendt for os. Ja, han havde nogle spændende, også delvis sjovpræget kampe mod Secretin fra Frankrig, som jo også var en af de bedste, måske den bedste i verden i det der ballonforsvarsspil, som hvor man lægger den tilbage højt op under loftet. Hvad sagde du et? Hvad sagde du? Ping, pong, ping, pong. Det skal ikke stå ned. Ping, pong, ping, pong, ping, pong. Hvad sagde du? Det er weekly, normalt spillet. Ah?
Det er ganske anstrengende at spille overbevisningen. Jeg har selv prøvet det nogle gange i løbet på bløffende kort tid, så mister man pusten af at stå og slå på de der bolde der hele tiden. Det ser heller ikke specielt godt ud, hvis man falder, når man prøver at hoppe over banden. Nej. Så, Football Champions League! Og Bayern München! Jo! Danmark! Danmark! MK Czech is better! Sparta Praha! Vaporek, 6-4. Jeg var selv på en 2-måneders opvisningsturné, som bordtennisspiller engang i Hausen med Harlem Globetrotters basketballhold fra USA. Og det var meget skægt, for der lærte vi også, hvordan vi instruerede spillet på forhånd og aftalte præcis, hvad der skulle ske. Det er altså, selvom det er show, og selvom de selvfølgelig ved, hvor bolden kommer, så er det ganske imponerende. I'm too strong for him. I will play with another bat, okay? Okay. Wait a moment. Butterfly. Zugelassen. Butterfly. Zugelassen. IPD. It's too small. No? Yeah, it's enough. You have no chance with this racket. You have a look. It's too small. Pass up now. Attention. Doesn't matter. Okay. Okay. Oh yeah. Atsako. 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 He played better. Yeah. Milan Lovski altså byttet til et mindre bat. Come on. Yeah. Ifølge reglerne så er der ikke nogen grænser for dimensionerne af battet. Man må i princippet spille med en ladeport, hvis man kunne flytte rundt på den. Og også et lille bat, som Orlovski har. Der er kun begrænset længere i tykkelsen af gummiet. Og nu skifter Pansky det også til et lidt større. Det er faktisk nemmere at spille med det lille bat, som Orlovski har, end det er med det store, som Pansky har nu. Nine four. I know. What is it? I don't know. 9-4 is too much. I play with 2 ball, 2 point for me. Oh no. Oh no. Vi har 2 bolde. 2 bolde, 2 punkte. I gang på samme tid. Punkte. 9-6. But now? I'm not sure this is good. Okay. 9-6. Yes. 3 points more. 3 bälle. 3 punkte. 9-6 for me. Yeah, I know. You have to do 3 something. 3 balls, 3 balls. Så skal vi have 3 bolde.
bordet på samme tid. Det er altså ikke noget, man gør uden at have øvet sig. Nej. Man fik 3 point på en gang. Ja. 3 point på en gang, selvom man altså misser den sidste, Pahnski. Ja, det er overså, dommerne vist. No, I have to make some point. You know? Butterfly. Butterfly, no? It was not correct, you know. I'll make some point now. Attention now. What? Forehand or? What do you want? You can make spin. Forehand. Come on. Yes. Ah, come on. Ah, yes. Ah, yes. Ah. Too slowly. Come on. Quickly. Don't worry. Don't worry. Come on. Det er utroligt. Det er altså nu med en sko. Pass auf. Was ist jetzt? Wait a moment. I make stop ball. Correct, same nine. Okay. Same nine. Very good, I thank you. You're my friend. Okay. Yeah. Power. Yes, power. Yes, power. Uh-huh. Yes, power. Uh-huh. Yeah. No! Was ist jetzt? Moment, weiter Moment. No. He makes so ball. I also. Thank you. Same by then. Und stopp bald. Dimitri Pahnski. Ja, det er naturligvis ikke helt efter reglerne. Okay, now. Oh, yeah. Det er vist ikke så forfærdeligt meget, der er i den her kamp. Men underholdende er det, og det er det, det drejer sig om. Godt noget at komme tilbage. Yes. Let's them all. But last one. I'm tired. Okay, last one. Yeah. Det nyder det. De to. Okay. 12-10, og de har ikke byttet side. Der er noget, der tyder på, at de så måske spiller efter de gamle regler, hvor selv de jo gik til 21. Og de har jo heller ikke prøvet at spille til andet i deres tid. Nej, det er jo
er det 3 eller 4 år siden, tror jeg, man ændrede reglerne, hvor det gik til 21, og nu spiller man altså som sagt til 11. Was ist jetzt? Also butterfly. I play defense. Defense. Yeah. Okay. Not bad. You can make also top spin. No problem. No problem. War jetzt mal wiederholen. Letzte Mal. War jetzt ja. Okay. War wieder jetzt. Okay. Top spin. Top spin. Oh okay. Yeah. Now. Oh yeah. No bad. And. Did you try smash? Did I don't you try know. Smash? I try first time. Okay, now you can make smash. 13-11. Der fik den ind med kødhammeren. Ja, der er vist ikke rigtig grænser for, hvad de to her, de kan spille bordtennis med. Jamen, de kan også have andet end bordtennis. For 3 år siden, der var veteran-europamesterskaber i bordtennis for Orlovski. Han i øvrigt slog Claus Petersen i bordtennis, og så blev de enige om, at de skulle lave en revanchekamp i tennis. Og både Orlovski og Claus Petersen spiller anden division i tennis i Tyskland. Så de er altså habile tennisspillere, og der var ikke nogen af dem, der ville give sig. Men der vandt Claus Petersen så. De sled hinanden op. Det var meget skægt. Altså også imponerende det, han har lavet her. Milan Orlovski. Det er altså ikke så nemt, det der. Ej, der skal nok være nogle mænd i Panskis alder, som vil have problemer med overhovedet at få benet op til bordet. Der er stegepande. Tjekkiske tryllerier her fra Jendrik Panski og Milan Orlovski. Der var en kinesisk defensiv spiller på verdenstopplan for nogle år siden, som i seriøs kamp lavede de der værmøller ind imellem. Det så fantastisk ud. Now you can try topspin, Mr. Panski. Okay, come on. It's very nice. Let's exercise this. Now you know. You're just play. Come on. Come on. Very good thing. Very good thing. Thank you. Time out.
to play. You have to play game. Come on. No? Okay. No? Come on. Okay, I play. Pakana podlahu. You have to play, Mr. Pansky. No problem. I play. Okay. Oh. Dobrý, yeah. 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 Sauschnell. Yeah. Nice Sauschnell. Ah. Oh. Stronger. Ja, der bliver prøvet nogle variationer. Det skal jeg lige love for. Es ist verboten, an dem Tisch zu stehen. Ach so. Kein Problem. Kann man sitzen? Kann man sitzen, ja? Okay. Es ist verboten zu sitzen. Auch. Nu siger dommerne, at det er forbudt at stå på bordet og også at sidde på bordet. Det er det i virkeligheden ikke. Ifølge reglerne, så er det faktisk tilladt at både stå på bordet og sidde på bordet. Men man må ikke lægge den frie hånd på bordet. Men det er nok ikke så effektivt. Nej. Og her kan man jo også se, hvad der kan ske. I will play with my stomach. What is it? I will play with my stomach. Okay. It's okay? No. He's crazy. It's very dangerous. But very good feeling. No. 18, 14. Very good feeling. Orlovsky skal altså nu spille med næren. Ja, det ligger altså mere op til Panskis kundskaber og ramme hans batser. Ja, den kunne publikum godt lide, den der. Og det hører altså også til i den svære inderskala, den der. Ja. Not bad. But just a moment. I have to play again. Now I play with small racket. Oh, okay. Too small. Too small. Too small. I also. No chance. No chance. Oh, yeah. Nineteen. And you play 1, 2, 3, 4 times? Ah, you are crazy. 2 times. 2 times is nothing for me. 10 times. Oh! Er bald sich bisschen warm machen. Kalt. Das ist jetzt gut. Okay. 10 Mal. Okay. Come on. Okay. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Og en ting er altså at spille med maven med et almindeligt bat, men med det lille der, så stiller det altså store krav til markeren. Ja, det gør det. Det gør det.
Det kræver samarbejde, at det bliver instruktivt. I still fighting. Was ist jetzt? Wo ist der Ball? Herr Panski. Wo ist der Ball? 21:14. Jindrik Panski, altså Milan Olofskis bordtennisshow. Jeg tror faktisk, de nyder det lige så meget selv, som publikum gør. Ja, det gør de, og det er man også nødt til faktisk, fordi hvis man er nervøs i sådan en situation, så er det håbløst at lave et ordentligt show der, så er der ikke noget, der fungerer. Så man er nødt til at være afslappet og nyde det, som de to gør, det gjorde de jo på fremragende måde. Og med matchbolden her fra Yin.